alle sammen. I dag vil jeg lave et flat kort. Ofte når jeg laver kort, så er det med masser af lag og masser af blomster og masser af glitter. Ordentligt bamset kort i virkeligheden. Det er ikke alle, som jeg giver kort til, som er lige begejstret for den type kort. Og så kunne jeg egentlig godt tænke mig at prøve at lave nogle, der eventuelt kunne bruges i operationsskriv hjem. Så jeg har fundet nogle af mine yndlingsstempler frem. Og det her kort, det skår ud, så det passer til sådan en helt almindelig konvolut her. Så det er 6 tommer bredt, og så er det 8,5 tommer langt, og så er det foldet på midten, det vil sige ved 4. Men jeg skal nok sørge for, at målene de står på hjemmesiden. Jeg starter lige med at sætte kortet fast. Jeg har sådan en ordentlig blød måtte her bagved, fordi jeg ved med det ene stempel, jeg skal bruge, at det kræver, at der er noget gift ned under. Så har jeg skåret, sådan en her ud, og det var bare at tage en saks og så lige skære over. Jeg gemmer begge stykker, jeg skal bruge begge stykker. I første omgang så skal det her være min bund, eller dækbunden hedder det. Så det sætter jeg også lige fast, sådan der. Og mit stempel. Det her det er Mama Elephants. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder. Men det har de her super søde solstråler på. Og jeg bruger Memento Lux i Dandelion, som er en rigtig god, skarp gul. Så man virkelig kan se dem. Så er det sådan set bare at stemple. Jeg starter i midten. Og jeg er altså ked af det, hvis stedet for kameraet er taget at ryste en del. Det kan godt være lidt svært at fortæde du. Sådan der. Og så stempler så solstråler hele vejen rundt på begge sider af stemplet her. Eller af kortet. Ja, det var solstrålerne. Nu vil jeg så lave bunden. Og der havde jeg egentlig første gang forestillet mig, at jeg ville tage den anden side her, og så lægge henover. Men jeg tror egentlig bare, at jeg prøver lige så forsigtigt op til kanten. Så må vi se, om jeg kan gøre det, eller om jeg får ødelagt kortet nu. Men så er det heldigvis kun bare lidt hvidt karton og blik, der går til spil. Jeg har fundet Peel Paint og Shabby Shutters frem til at lave min bund med. Og jeg tror egentlig lige, at jeg åbner kortet i stedet for. Sådan der. Og så for at undgå, at der kommer noget på dernede, så kan jeg enten sætte washi tape. Det var lige, hvad jeg havde. Ellers så tror jeg normalt, jeg ville have sat en post-it, men jeg havde ikke lige en her i nærheden, så. Sådan der. Jeg starter med Shabby Shutters. Det er den lyseste af de to. Men så er det ellers bare lige så stille at få tilføjet noget farve til kortet her. Så jeg ser mit kort sådan her ud indtil videre. Det næste, jeg så vil gøre, det er at få stemplet min tekst. Og i det her tilfælde, der tror jeg, at jeg vil bruge det her også fra Mama Elephant. Med teksten Somebody Loves You. Så bruger jeg sort staceren, bare for at sikre mig, at den bliver helt skarp og fint dernede. Sådan der.
Ja. Så skal der lidt pind på. Og en eller anden årsag til, der står som bunny og ikke som body. Jeg har dig sættet til det her stempelsæt også. Så jeg tænker, at jeg vil stemple de der to og farvelægge dem og så få dem ud. Og så tænkte jeg måske også at bruge enten det her sæt fra Lawn Fawn Hello Sunshine, som har de der super søde skyer. Eller det her også fra Lawn Fawn, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Sunny Skies måske. Jeg tænkte, de kunne være søde på. Så det vil jeg lige få stemplet og gøre klar til farvelægning. Kaninerne har jeg stemplet i Memento Tuxedo Black, fordi det er nu engang den, jeg synes er bedst til Copics. Og så har jeg fundet Copics i C-serien frem. Det er nu en kold grå, men det synes jeg egentlig vil passe meget godt til de gule og grønne farver på kortet. Så nu er det sådan set bare at give dem lidt farve. Jeg har ikke tænkt mig at gøre vildt meget ud af det. De skal bare egentlig lige have lidt skygger og lidt dybde. Det er sådan set det hele. Så skal de sådan set bare skæres ud. Starter lige med at klippe papiret en lille smule til, så jeg ikke har så meget, der skal igennem. Jeg sætter lige lidt washi tape på for at sikre mig, at dejen bliver på plads, når jeg skærer den igennem Big Shot her. Så tænkte jeg jo, at de kunne sidde i et eller andet sted her omkring. Og så overvejer jeg, man kan sagtens stoppe her. Man behøver ikke komme mere på. Det er simpelt. Jeg tror, jeg laver en eller anden form for kant rundt omkring. Tegner en streg eller sætter nogle prikker eller et eller andet. Og jeg overvejer, om ikke også der skal en sky eller to på. Ja, det blev de to skyer fra Lawn Fawn sættet, som jeg desværre stadig ikke kan huske, hvad hedder. Jo, Blue Skies hedder det. Det der ser sådan her ud. Mest af alt fordi Sunny Skies sættet, der var det har den der stitched kant rundt omkring, som er super sød. Men da det ville være det eneste, der ligesom var stitched på mit kort, så synes jeg, det så lidt mærkeligt ud. Så nu skal jeg bare farvelægge skyerne også. Ja, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad jeg gør. Fra Hello Sunshine-sættet er der den her hjerteballon. Ja, nu er det jo altid rigtig spændende, fordi nu kommer jeg til at stemple oven i alt mit arbejde her. Men jeg tænkte, at den ene af de to små kaniner kunne jo godt holde den der hjerteballon i hånden. Jeg bruger sort.
Tuxedo Black til... til strengen her. Igen. Jeg lige skal zoome lidt ud. Sådan der. Til selve hjertet. Hjerteballonen her. Jeg tror ikke, der er en dej til den. Nej, det er den heller ikke. Det gør nu heller ikke så meget. Ja, den tænker jeg at stemple med Mementos Lux i Love Letter, som er sådan rigtig rød her. Fordi det er en pigmenting, så den skulle gerne lægge sig ovenpå og ikke være alt for gennemsigtig. Sådan der. Den tørrer jeg lige, fordi som sagt pigmenting, og det tager altså lidt tid at tørre, så jeg bruger lige min varmepistol til lige at... Så mangler jeg kun at få sat mine skyer og mine kaniner på her. Og kaninerne, de får en lille smule 3D-puder. Det her det er de laveste 3D-puder, jeg har. Jeg tror, de er 1 mm høje. Men jeg vil godt have, at de ligesom træder en lille smule ud af kortet. Det giver bare lige lidt ekstra. Og jeg sætter rigtig mange på. Det gør jeg altid. Jeg har ikke lyst til, at de, hvis nu de skal rejse langt med posten, at de så ligger og bliver flade eller både på midten eller et eller andet. Men jeg tror, jeg sætter flere på, end jeg egentlig behøver. Så skal vi lige sørge for hans lille hånd. Sådan der. Med skyerne, som så nok... ender cirka sådan. Den store her, den får noget dobbeltklæbet tape. Så er jeg lige sikker på, at det sidder ordentligt fast. Og den lille får også 3D-puder. Og så er kortet færdigt. Jeg overvejer stadigvæk, om jeg skal sætte en stiplet linje eller et eller andet rundt langs med kanten. Og det tror jeg, jeg gør. Men så kan I se på billederne her til allersidst. Tak fordi I kiggede med. Vi ses snart igen. Hej hej.